Vi kommer fra Stauning Whisky, og jeg vil under produkt komme med nogle begrundede forslag til standardisering eller differentiering af produkt, emballage og branding. Det første punkt er produkt, og herunder skal Staunings sæsonprægede whisky standardiseres, da det vil skabe faldende produktionsomkostninger, og der vil på den anden side heller ikke være hindringer ved at standardisere vores sæsonprægede sommerwhisky, fordi alkoholprocenten i whiskyen er den samme som andre slags whiskyer. Og under emballage har vi også valgt at standardisere den sæsonprægede whiskys emballage, da alle Staunings whiskys emballage allerede står på engelsk. Dette betyder, at vores sæsonprægede whiskys emballage selvfølgelig også skal stå på engelsk. Det sidste punkt er branding, og Staunings whiskyers produkt har ens emballage, som omfatter deres navn og logo. Dette går igen på deres sæsonprægede whisky, og derfor skal brandingen også standardiseres, i det den opfylder følgende krav. Sproglige forhold. Stauning Whisky er let at udtale, og der indgår ikke danske vokaler. 2. Kulturelle forhold. Logoet er neutralt og passer derfor både til det danske og engelske marked. Og det 3. Lovgivningsmæssige forhold. Lovgivningen adskiller sig ikke fra det danske marked, i det vi er medlem af EU. Jeg vil rigtig gerne forklare med hensyn til pris til Tesco. Vi håber på at kunne få en salgspris til jer på ca. 84 pund. Det vil betyde, at I vil kunne få en avance på 26 pund, og at den endelige pris til vores forbrugere det vil blive på 110 pund. En fordel for jer det vil være, at vi bruger pund som valuta, når vi handler med jer. Det betyder, at der er ingen risikoer for jer. Vi regner også med, at når vi forhandler og skal betale dem, så vil det ske via ratebetaling, da vi på den måde kan gå på et kompromis. Hvis det skulle ske, at vi ikke har råd til de produktioner, vi vil stå for, så vi benytter os af kassekreditlån. Vi har ikke de store erfaringer med masseproduktion indtil videre, men en kassekreditlån det vil være det simpleste i modsat til f.eks. factoring, og det vil sikre, at der er ingen store risikoer er. Vi har valgt ikke at benytte os af nogen risikobegrænsning. Det skyldes, at vi ser jer som Tesco som en stor og stærk virksomhed i England, og vi er derfor sikre i den sag. Samtidig med, at Storbritannien også er en kendt og solid industri, og der er derfor ingen fare der. Det vil dog kunne ændre sig, hvis Storbritannien vælger at gå ud af EU, da forholdene derfor vil ændre sig. Tak. Når der er tale om promotion, så tager vi udgangspunkt i den allerede fremstillede reklamefilm. Vi skulle vurdere, om den tidligere reklamefilm kunne bruges i UK. Vi har vurderet, at følgende reklamefilm ikke er tilstrækkeligt brugbar i UK. Der er nogle ting, der har betydning for en ikke vellykket promotion, og det kan være cross-culture, promotion-barriere, som består af sprogforskelle, økonomiske forskelle, lovmæssige forskelle og kulturelle forskelle. Og når der taler om promotion, er der en række specifikke forhold, der spiller ind. Forholdene er designet til at sikre kundens forståelse over for det givne budskab. Og i den her reklamefilm, er tilpasset dansk humor, så det vil derfor være et problem, når kommunikationen skal foregå på eksportmarkedet. Og problemet opstår, da virksomheden lige pludselig står over for en helt ny udfordring. Og som sagt, reklamefilmen er baseret på dansk humor, og den danske humor er kendt for at være meget speciel, samt at den indeholder en masse ironiske elementer. Og det er ikke tit, at alle kan forstå den danske humor. Og i den her reklamefilm så er det vigtigt, at man kan forstå humoren, der er blevet brugt. Fordi i det her tilfælde er det afgørende for, at budskabet forstås ordentligt. Det var det, vi havde, og vi håber, I kunne lide det. Og selvfølgelig håber vi på, at I vil vælge Stauning Whisky.